til Ud og kig, føl, mærk og lugt. Jeg hedder Jakob Trane, og i dag følger vi Harry Potter-markedet. Her, hvor magien sker. Hvordan er det at være dødskalist? Varmt. Jamen, hele historien handler om den her dreng, som der vokser op i en mokleverden, altså vores almindelige ikke-magiske verden. Har du set nogle af Harry Potter-filmene? Jeg har set to. Jeg har set nummer 1 og nummer 2. Hvad for en af Harry Potter-figurerne kunne du bedst, og du må ikke sige Harry Potter? Jeg hedder Thijs Kilsoft, og jeg er gået ud for at finde ud af, hvis figuren er den yndlings mest eftertragtede i Harry Potter-universet. Hvem er din yndlingsperson i Harry Potter? Fred Weasley. Kan du godt lide franske hotdogs? Jeg står her med Harry Potter. Med Harry Potter, hvad er dit rigtige navn? Det ved jeg godt. Det er Ulrik Ulmer. Vi laver det her, fordi at vi gerne vil give børn og andre barn i sjæl en fantastisk oplevelse. Hvor de kan komme og bolde sig i Harry Potter-universet. Fred Weasley? Ja. Hvorfor? Han er sjov og... Jeg ved ikke, men... Sådan her mørke det troldmand, der hedder Voldemort. Det er noget med, du har en tryllestavsamling. Kan du ikke sige noget om den? Jo, Dumbledore er mest tryllestav. Det er, hvor jeg har Harrys og... Så I er hardcore Harry Potter-fans? Ja, det kan man vel godt sige. Hvad er I klædt ud som? Bobbeton. Vi er pigerne fra Bobbeton, så er det Kærligheden, hvilket Voldemort ikke har. Harry, han har sine venner, han har kærlighed for sine forældre, som godt nok er døde. Græd du under filmen? Ja, meget. Jeg græd under Harry Potter-filmen også. Hvem på Harry Potter-universet kunne I bedst? Og I må ikke sige Hermione. Kunne vi bedst hvad? Jeg ved, kan vi altså konkludere. Fred Weasley er den mest eftertragtede figur her på Hogwarts-markedet. Jeg skal spørge ind. Nu har vi gået lidt rundt på markedet, og stemningen er i sandhed magisk. Folk er simpelthen fuldstændig helt oppe at køre. Adrenalin pumper, min læge syrer til. Det er i sandhed en magisk dag. Alt er magisk. Hvor er det dejligt. Lad os antage, at de bliver ved med at være lige så lækre, som de er. Og at de så på et tidspunkt bliver over 16-18 år. Det tror jeg, de er nu. Det er de i filmen, der kører nu. Det tror jeg. Det er godt. Så vil jeg godt hende der, hvad hedder Hermione. Jeg får helt rejsning bare, at jeg snakker om det. Hvad skal det bruges til? Og der har jeg jo den her beskrivelse fra bogen, hvor jeg lige kan se det for mig, at ungerne de får point efter, hvor godt, hvor villig nålepuden er til at modtage nåle. Og så kan man lige se ungerne løbe efter dem. Hvordan synes du så, synes du det er sørgeligt, at Gandalf døde? Hvem? De ligner jo alle sammen hinanden. Rollen. Ja. Kunne du godt Gandalf? Bagfra. Altså, der er over 16. Så over 16. Og han alligevel var der. Så. Og her med Jonas stod ved siden af. Ej nu. Og jeg kan lige over i hækken og onanere. Vi har levet. Vi har grinet. Nu er markedet snart slut. Regnen falder, og om få minutter vil mit hår være helt fladt. Vi lukker sammen herfra. Tak for Jakob og Thijs.